Inden du går i gang med at bruge Enlighted i Keynote, anbefaler vi, at du går ind under Generelt og finder Keynote. Under Keynote går du ind under Dokumentlæring, og så sikrer du, at den står på iPad. På den måde sikrer vi, at dokumenterne ligger på iPad'en og ikke i iCloud'en. Så går du ind i Keynote og skal gå i gang med at bruge Enlighted-skabelonen. Når det er første gang, du er derinde, så er det ikke muligt at redigere i den, før du har trykket på Redigere oppe i højre hjørne. Så kommer alle dine muligheder frem. De første par slide beskriver, hvordan Enlighted-skabelonen benyttes. På det her slide, der har vi det narrative interview. Man kan indsætte et billede af interviewet eller skrive noter. Hvis man vil indsætte et billede af interviewet, trykker du på billedet, går op på penslen, sikrer at det står på billedet og trykker på erstat. Så kan du vælge et foto eller en video fra dit bibliotek eller tage et med det samme. Her vælger jeg et fra biblioteket, og så trykker jeg bare på det, og det sætter sig ind i samme format. Hvis jeg vil skrive, trykker jeg på boksen og dobbeltklikker der, hvor jeg vil skrive. Næste slide, der kan vi sætte et billede af anbefalingerne ind, både det billede, du har tegnet på, eller papiret. Det gør jeg på samme måde. Trykker på penslen, billede erstat og vælger. Så er der dataarket, scoringsguiden, aktivitetsbeskrivelse og det overordnede billede. På billedet af selve aktiviteten kan du skrive i kassen, der hvor der er X'er, klikker på kassen og dobbeltklikker der, hvor du godt vil skrive. Fjerner X'erne og skriver de luksmål, du har taget. Husk, du skal kun bruge CRI eller Kelvin, hvis det er målt om aftenen, eller du har data fra selve pæren. Hvis du godt vil flytte cursoren på en nem måde, skal du få tastaturet frem og trykke på Space, så kan du flytte cursoren rundt der, hvor du vil.